Vi skal så spille Counter-Strike. Og de der 2 terrorister, det er dem, vi skal plaffe. Bam! Bam! Bjarke, du død. Ja, de er så døde. Så vandt jeg første runde. Og det gælder om for dem at plante bomben. Hvad er bomben, Bjarke? Dit mobil? Ja, hans mobil er bomben. Hey, nu må du ikke løbe væk. Vi har 5 sekunder spy time, så siger jeg start. Okay. Og jeg er CT. Og jeg plaffer dem. 5 sekunder spy time. Begynder nu. Njau, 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 njau. Og vi starter. Jeg gemmer mig herinde. Du. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. De går i bombested B. Bam, bam, bam. Bjarke, du er død. Bam. Bam, bam. Bam, bam. Bam, headshot. Bam, bam, bam.